Ja, ham er jeg. Akvarievenner. Mit akvarie herude fra køkkenet af kører stadig super fint. Der kom lidt alge på. Der var meget lys på. Akvariet blev tændt tidlig i morgen. Lidt for tidligt faktisk, og jeg skal nok lige have reduceret tiden lidt, så jeg ikke får alt for meget troede alge. Ellers vil jeg sige, at det kører godt, og de små, kyssekoramier, de har det fint. De vokser rigtig pænt. Lige nu der gemmer de sig, og jeg ved faktisk ikke, om jeg kan få nogen af dem ud. Jeg kan se, der står en derinde bagved. Så det er ligesom om, at de er blevet mere forsigtige, efter de er blevet større, synes jeg. Der er også nogle små maler derinde, som I kan se. Jeg ved ikke, om hvis jeg prøver at zoome ind på det. De spiser jo alger. Og der er også nogle hernede i bunden, så de renser glasset, og det fungerer egentlig ret godt. Ja, men det var egentlig bare en meget, meget kort video af vores køkkenakvarie, så mere bliver det nok ikke til. For øvrigt, at vi har skiftet vand, og der bliver fyldt vand på, når det får damp, og jeg har renset filteret over i hjørnet en enkelt gang, og det er sådan set det, det kører egentlig ret godt herovre. Det giver en god overfladebevægelse, og på den måde så er der fin iltning i vandet. Så har jeg CO2 stående herovre, som kører ned i klokken. Det ser ud til at virke okay. Ja. Jeg smutter igen. Hej hej.